Jeg hedder Nicoline Nørre Jensen. Jeg er 21 år gammel, og jeg kommer fra Aalborg. Jeg er netop lige startet på min uddannelse som grafisk designteknolog. Og det har jeg valgt, fordi jeg vil nyde at have en hverdag, hvor jeg kan få lov at udfolde min kreativitet og mine idéer. I min fritid der kan jeg godt lide at gå langtur med min hund og løbe nogle ture og gå i fitness. Jeg kan også godt lide at lave lækker mad og høre god musik. Min stærkeste side det er, at jeg er en meget omsorgsfuld pige, som tænker meget på mine medmennesker og de nærmeste. Og jeg er derfor rigtig god til at hjælpe og støtte, når de har allermest brug for det. Samtidig er jeg meget energisk og udadvendt, og jeg er bestemt ikke bleg for at møde nye mennesker. Jeg er et godt forbillede for andre, fordi jeg er meget viljestærk, og jeg kæmper for mine mål. Samtidig så lader mig ikke gå på af andres meninger og holdninger. Jeg synes derfor, det er rigtig vigtigt, at man husker at tro på sig selv og springer ud i de ting, man brænder for og de ting, man gerne vil udleve. Jeg skal vinde Miss World Danmark 2014, fordi jeg synes, personligheden spiller en rigtig stor rolle. Og her kan jeg bidrage med min åbenhed og min styrke til at nå mine mål. Udover det vil jeg være rigtig stolt af at skulle være den kvinde, som skulle repræsentere Danmark.